Jeg hedder Simon Nino Spring, jeg er brolægger. Jeg er lærer ved Svend Erik Lind, og jeg skal til DM i Skills. Mit navn er Anders Christiansen. Jeg er brolægger. Jeg arbejder hos Jørgen Brolægten, og jeg skal til DM i Skills. Jamen, Anders er meget god til det med hovedregning, og han har hovedet med, så afsætningen er han rigtig god til også, synes jeg. Det skal han have. Og Simon, han er god til det med at se, hvordan mønstret skal ende i sidste ende, og få udfyldt det rigtig flot, og der det flugter, og det ser godt ud, så... Minus minus giver plus, er det ikke det, man siger? Det skulle være. Vi er jo dygtige til vores håndværk i hvert fald, det vi laver. Og vi stoler på hinanden og det på, hvad hinanden gør. Watch and learn, guys. Det er bare godt, det her. Opgaven, vi skal lave derhenne, det er den samme, som vi er i gang med at udføre her på skolen. Så vi træner lige op til det. Taktikken er at kløbe på, få så meget ud af tiden, vi kan herinde på skolen i hvert fald. Udnytte det så godt som muligt. Så vær klar på, at det bare er fuld smadret, når vi kommer derhen. Det bliver da spændende. Det bliver rigtig spændende at komme ud og få en oplevelse ud af det. Vi lærer forventer, at vi vinder. Og det gør vi jo selvfølgelig også selv, så vi går ind i det 100%. Det kan jo godt blive godt, ja. Så vi vinder. Det er sådan, det er. Et med godt, Anders. Hvordan der? Sæt mig i orden.